Hej, jeg er Martin Høgh fra Cowi, og jeg vil vise jer, hvordan man bruger vores formularmodul, som er en del af Otium E-plan-løsningen. Det hele foregår igennem en webbrowser. Jeg har åbnet en demoside og klikket mig ind til, hvor formularen er. I kan se her har vi en liste over alle de formularer, der er oprettet i systemet. Blandt andet noget omkring huller i vejene, brandhaner osv. Og jeg vil prøve at vise jer, hvordan man laver en formular. En god idé er at tage en formular, der eksisterer i forvejen, og kopiere den. Så behøver man ikke at oprette for eksempel kortfelter igen, og felter, der normalt er generelle i formularen. Så jeg tager udgangspunkt i huller i vejen. Jeg klikker på kopiere formular, og jeg har så min huller i vejen kopi. Så det er mit udgangspunkt for min nye formular. Jeg vil lige give den et nyt navn. Jeg kalder den nu Martins test i stedet for huller i vejene, og siger godkendt. Hvis jeg så klikker på, hvad er det for nogle felter, der er med i Martins test, klikker jeg på knappen her. Første felter tilhører kortfeltet. Det næste, det er et langtekstfelt med en bemærkning i, og det er sådan set en meget, meget simpel formular, det her. Altså, prik din position ind på et kort og komme med en bemærkning. Og så kan jeg så tilføje yderligere felter. Jeg kan jo prøve at tilføje et felt, der hedder eksempelvis navn. Jeg angiver et teknisk feltnavn, det er altså hvad det kommer til at hedde i databasen. Det kalder jeg det samme. Jeg kan sige, jamen, hvad kan der være en maks længde og så videre. Det gør jeg ikke, men jeg siger, at det skal være påkrævet. Altså man kan ikke godkende sin formular uden at fylde det her felt ud. Det skal ikke godkende. Jeg vil om lidt prøve at sætte nogle flere felter ind, men lad os lige se, hvordan den ser ud. Nu er jeg ude i selve website-systemet, hvor jeg kan oprette en side og lægge den her formular på. Jeg går herop, og så siger jeg ny side, og kalder den Martins test. Sådan der. Og det jeg gør nu, det er egentlig opretter en hjemmeside i vores system. Den har vi der, hvor jeg så kan lægge mit spørgeskema ind på. Jeg dobbeltklikker i for at redigere den. Så skal jeg sætte et element ind. Og det er en formular, vi sætter ind. Og jeg dobbeltklikker så på mit element og siger, jamen hvad er det for en formular, jeg vil have ind her. Det er jo så Martins test. Godkendt. Jeg hopper ud igen og udgiver siden. Tjek ind. Jeg kan nu herindefra åbne siden i en browser, som brugeren vil se den. I kan se, at jeg har mine felter, mit kortfelt, jeg har mit bemærkningsfelt, en lang tekst, og så har jeg et navn, som jeg kan se er sådan en checkbox. Det kan vi lige prøve at gå ind og ændre bagefter, fordi det skulle egentlig være et kortfelt. Det gør vi lige med det samme. Går ind og siger, jamen der var en fejl med det her navnefelt. Det kan jeg se, det er et afkrydsningsfelt. Jeg kan åbne den og sige, at det er en kort tekst i stedet for. Godkendt. Vi hopper ud på sitet igen og opdaterer. Og så kan jeg se, at mit navnefelt bliver til et korttekstfelt. Og den er sådan set parat. Jeg kan zoome ind i stedet. Og sige, jamen, tag en punkt. Der.
Dette er en test. Martin. Og så send. Sådan. Herinde ved formularer, der kan jeg så se, hvad der er kommet ind. Hvis jeg ser Martins test, kan jeg klikke på den her knap, der hedder Vis data. Og jeg kan lige se, at den jeg har tastet ind her, 1406, der ligger herinde navn Martin, det der er en test. Geometrien ligger i et punkt her, og et ID. Så er formularen sådan set færdig og klar til at blive sat i værk. Det tog cirka 4-5 minutter at oprette sådan en. Jeg vil nu lave nogle ændringer. Jeg vil tilføje nogle flere felter. Jeg vil lave et felt, en såkaldt liste, hvor man kan vælge mellem nogle forskellige optioner på. Gå ind i felter og siger tilføj felt, og jeg kan kalde det for eksempel hvad er det for noget? Og teknisk feltnavn, der vil jeg ikke bruge mellemrum og så videre. Der skriver jeg bare, kalder jeg bare den hvad. Og så siger jeg, at det er et liste. Jeg kan så give nogle muligheder, man kan vælge på den her liste. Skriver jeg æble. Æble. Ja. Banan. Og så videre. Jeg vil nok have store bogstaver ved alle sammen her. Sådan der. Så jeg går ud på site igen og trykker opdater. Så har jeg et felt, hvor jeg kan vælge, hvad det er for noget, jeg registrerer. For også lige at demonstrere, at der er noget, der skal udfyldes, så hvis jeg trykker send nu, så siger den, at feltet navn skal udfyldes, fordi jeg havde sat den på som påkrævet. Hvis jeg gør det igen, så siger den også, at kortet skal også udfyldes. Det vil man jo normalt gøre ved den her type formular. Jeg prøver lige at tegne et punkt, sådan der. Og så kan jeg registrere igen. Det her det er en relativt simpel formular, jeg viser jer her. Det kan gøres meget mere avanceret, for eksempel afhængigheder mellem felter, således at et felt først kommer frem, hvis man har svaret på et andet felt. Det kan også være flere kortfelter, det kan være sideopdeling i meget lange formularer osv. Jeg prøver at vise jer en formular, der er i drift nu. For at vise jer, hvad vores spørgeskema-modul egentlig kan gøre, vil jeg vise jer et spørgeskema, vi lavede til Norddjurs Kommune, som er beregnet til at samle oplysninger ind omkring skolebørns færden til og fra skole. Vi starter spørgeskema. Det bruger nogle af de mest avancerede ting i vores modul, blandt andet sideinddeling. Det her spørgeskema er delt ind i nogle forskellige sektioner, altså der kommer de 3 første spørgsmål, og så kan jeg trykke videre, og så kommer endnu en sektion spørgsmål. Det er ret smart ved lange spørgeskemaer, så man ikke ser alle spørgsmål på én gang, men vi kan prøve at starte det. Jeg er en dreng, jeg bor på Agnesvej nummer 3, og jeg går på, lad os se, Auning skole i 2. klasse, og jeg kan trykke videre. Og her ser vi nogle afhængigheder. Hvis jeg trykker på cykler til spørgsmålet, hvordan kommer du normalt til skole, så ser man, at 2 nye spørgsmål dukker op, jeg skal svare på. Hvis jeg klikker på går, jamen så er kun et
spørgsmål, der kommer op. Jeg er færdig alene, skriver jeg, og jeg trykker videre. Og her ser vi så kortfeltet. Dels plukker kortet min skoleposition ind og min hjemmeposition og zoomer ind, så jeg ikke ser hele kommunen. Til forskel fra det første demo spørgeskema, jeg lavede, så er det her en streg og ikke et punkt, jeg skal tegne ind. Jeg kan jo tegne ind her. Sådan, der kommer jeg til skole. Jeg trykker videre. Hvad gør du normalt, når du får fri fra skole? Jeg tager direkte hjem, kan jeg så skrive. Og så skal jeg så svare på, hvordan kommer du normalt hjem fra skole? Jamen, jeg cykler, og så følges du normalt med nogen fra skole. Jeg er færdig alene. Jeg skal lige vise, hvis jeg ikke vælger nogen der og trykker videre, så kommer der en dialog op, hvor der står, at jeg skal svare på spørgsmålet. Så jeg kan ikke gå videre, uden at have svaret på det her. Jeg er færdig alene og videre. Nu kommer endnu et kortfelt op, hvor jeg skal tegne min hjemrute på. Altså den vej, jeg tager hjem. Hvis det er den samme, så kan jeg klikke på samme vej. Eller jeg kan tegne, hvordan jeg kommer hjem. Sådan der. Og her, nu er det ikke en videre-knap, men en send-knap. Det vil sige, at spørgeskemaet er slut. Og når jeg trykker på send-knap, bliver spørgeskemaet lagret i vores database og parat til at blive analyseret. Det var det. Jeg siger tak.